Der er jo mange niveauer. Man kan starte med at være menig. Ja. Så skal man bare arbejde og gøre det, man får besked på. Så kan man blive befalingsmand. Så er man mellemleder. Så har man kommandoen over nogen. Og så kan man tage nogle andre uddannelser. Så kan man blive officer. Så er man på lidt større lederniveau. Ja. Så jo mere man stiger i graderne, jo flere folk har man egentlig under sig, jo større ansvar. Det kommer an på, hvor hurtig man er. Der er nogen, der har... Nogen vil jo... Går med en drøm om at blive general, jamen så har de travlt. Ja. Så er det hurtige uddannelser, ud at få de rigtige jobs, så er der nogle specielle job, man skal have. Fordi det er dem, der kvalificerer til det der. Så skal man hurtigt ind og have nogle uddannelser videre hele tiden. Og så er der nogen, der godt kan lide at have med folk at gøre. De har måske ikke så travlt, og de går i nogle stillinger, hvor de har masser med uddannelser at gøre. Og de når ikke at blive lige så meget. Så det... Jamen, nogen bliver lokket af, at de skal ud og have en masse frisk luft og spænding, og der er der rigtig godt kammeratskab. Jeg tror, der er rigtig meget, det er spænding. Der er noget, der hedder menig stampersonel. Der skal man ind og være værnepligtig. Og så kan man tegne en kontrakt. Og hvis man skal være befalingsmand, så skal man gå sergeantskole. Og så kan man tage en oversergeantuddannelse eller en seniorsergeantuddannelse. Og når man er befalingsmand, vil man være officer, så skal man igennem officersuddannelserne. Man skal først og fremmest, så skal man blive erklæret egnet til det. Og det kræver blandt andet, at man er ordentlig i god fysisk form. Og så skal man tilse sig en læge. Og så den, der skal være chef, skal nok også have nogle samtaler med en. Fordi så han er sikker på, at det er de rigtige folk. Fordi hvis det er nogen med noget uddannelse, finder ud af, at han ikke kan arbejde sammen med de andre og indgår i teamwork, så skal han ikke med. Så man skal være god til at arbejde sammen med andre og indordne sig og løse sine opgaver. Og være i ordentlig fysisk form. Det er sådan set det handler om. Nu sidder jeg jo på et kontor som det her. Så jeg møder ind klokken 8 på mit kontor, og så tænder jeg min computer. Og så sidder jeg og flytter papir og læser mails og skriver ting og sager. Og så nogle gange skal jeg ud og undervise lidt. Og nogle gange skal jeg have sådan nogen som jeg. Så nu har vi HF-studerende den her uge, der er på 4 dages praktik. Som også gerne måske kunne tænke sig at blive soldater. Så dem har jeg ude og haft noget uddannelse med nu her. De møder også typisk klokken 7 eller klokken 8, og så laver de det. Så nogle gange er de på skydebanen, nogle gange har de noget uddannelse, så er de førstehjælp, så har de nogle i radio, og så er de nogle gange ude og have køreuddannelse, og vi er på øvelser, og så har de depottjenester, og så sidder de og... Hvad for en soldat er du? Ja, jeg er jo det, der hedder kontorhjælper. Det vil sige, at jeg sidder på kontor og har med administration og løn og økonomi og budgetter. Ja. Hvor lang tid vil du være soldat? Altså, hvorfor har du valgt at være soldat? Jamen, det har jeg den ene grund, at det var i starten, var det kun meningen, at jeg skulle ende i 33 måneder. Men så var jobbet så godt, så jeg fik tilbudt det, der hedder en 35-års kontrakt. Det vil sige, at jeg kunne blive indtil jeg var 35. Og så udviklede det sig således, at jeg også blev tilbudt en 60-års kontrakt. Det vil sige, at jeg blev tjenestemand. Og det er jo så indtil jeg skal pensioneres som 62-årig. Har du blevet udsendt, eller? Ja, jeg har været udsendt i Bosnien og i Kroatien, og så har jeg været udstationeret i Belgien i 6,5 år. Hvor tit kom man hjem der? Det kunne man komme hjem, som man havde lyst til, altså når man havde fri og ferie og sådan noget. Okay. Tog du gymnasiet, og så gik du direkte op til militæret, eller? Nej, jeg tog handelsskolen, 10. klasse og handelsskolen, og så blev jeg frivilligt konstabelelev, da jeg var 18. Ja. Og så har du været her lige siden? Og så har jeg været her lige siden, ja. Er der plads til sjov ballade her nu om dagen? Hvad mener du med sjov og ballade? Sådan jokes og sådan lidt? Absolut. Omgangstonen, den er fri og hjertelig. Hvor lang tid tog det, før du sådan er til den stilling, du er på nu, lige nu? Hvor lang tid det tog? Yep. Lige fra da du startede, og så til den stilling, du er lige nu? Det er... Altså, jeg startede som kontorhjælper i 1987. Okay. Og det var... Okay, super. Det var ikke her, men jeg har så siddet i forskellige stillinger som kontorhjælper. Ja.
Som hvad, for eksempel? Jeg har siddet i 1. panserbataljon ved Gardehusarregimentet, og jeg har siddet i garnisonsstøtteelementet ved GHR. Og så har jeg så siddet dernede i Belgien som kontorhjælper i det store NATO-hovedkvarter dernede. Og så blev jeg kontorhjælper oppe i den gamle stab Danelok, men Danelok lukkede jo. Da de så oprettede det her GSE, så kom jeg herned og sidde som kontorhjælper. Så jeg har været med en forskellige enheder i løbet af tiden. Ja, det må man sige. Ja. Er du fordele eller ulemper med dit job? Sådan dårlige ting eller gode ting? Er der noget, du er mere glad for end andet? Nej, jeg synes det hele er vældig spændende og interessant. Altså, alting bliver selvfølgelig også rutine på et tidspunkt, men i bund og grund er det et rigtig godt job, der har. Ja. Kører vi andet? Okay, fint. Det tror jeg var nok lige for jeres vedkommende lige nu. Så det kan vi lige tage alle sammen. Okay. Det er måske nok nemmest at gøre det, når I kan både sidde og stå op. Det er sådan lidt, hvad man føler for. I skal bare kunne betjene, der skal være adskilt. Så det første vi gjorde, det var, at vi holder geværet i venstre hånd, trykker på samlebolden med højre hånd, tommelfinger og trykker den helt igen. Langt ind på en kant, fanger den på højre side, trækker den så langt ud vi kan, indtil geværet hænger sådan der. Okay. Skal du på din egen nummer her? Perfekt. Når I har knækket geværet, uløser I ladehåndtaget, trækker det halvvejs bagud, og tager fat i bundstykket og trækker bundstykket helt bagud, indtil det falder ud. Eller I har været meget godt. Jeres lærepenge lige nu, de er guld værd. I lærer rigtig, rigtig meget nu på meget, meget kort tid. Det er godt. For eksempel at ladehåndtaget det ikke sidder vanvittigt godt fast. Okay? Bundstykket ligger i. Ladehåndtaget det næste. Træk det så langt bag, vi kan, og lad det falde ned. Og udtage. Okay? Nogen der ikke er med så langt? Så ind i råb højt. Okay. I ligger geværet igen, så tager jeg næste punkt. Det næste punkt det er en lille smule tricky, og det kan være det, fordi der godt kan være rimelig meget slør i den forreste samlebold heroppe. Der er en samlebold bagefter, den har I arbejdet med. Skal vi arbejde med den forreste samlebold, som holder forskæftet og kolben her, hedder det samlet. I kan også følge med på jeres ark, der står de forskellige hoveddele også, som I gennemgår den her. Det I gør, rent praktisk, det er, at I samler geværet igen, eller lukker det sammen sådan her. Sørg for, at det er helt lukket ned bag til, det vil sige meget gerne med jeres højre hånd tommelfinger, eller hvad jeg plejer at bruge. Tryk det ned i toppen, således her. Når I har det samlet sådan her, og det må ikke bare være en lille smule åbent, det skal være trykket helt sammen. Trykker på samlebolden her igen på venstre side. Her, og trykker den over på højre. I gør, trykker så langt I kan. Tager den på den anden side, skubber den sidste ud. I sender til klik, og så kan I adskille de to dele sådan her. Okay, så prøver vi lige igen samlet. Hvad der skal være. Tryk det sammen. Hen i hjørnet. Eller i bagven her. Hvis I har svært ved at trykke bolden ind, så er det nok fordi, at jeres gevær ikke er samlet helt. Trykker helt sammen. Ja. Den bagerste samlebold skal være helt ud, og det skal ikke adskilles.
princippet begge sammenholdet. Så kan vi adskille de to dele. Der er sgu ikke nogen, der kan. Hvad er du? Okay, ja. Okay? Er det noget så langt? Ja. Okay. Nu sidder jeres geværramme på, det vil sige, vi kan jo alligevel ikke helt tage de to dele og have dem helt adskilt. Lad bare remmen sidde på. Det betyder ikke så meget for jeres indlæring nu her. Okay? I har nu 4 dele liggende foran jer. Vi mangler i princippet et femte. Kan I gennemskue, hvad der er? Hvis nu vi fortsætter at forskiftet her, det ikke skal adskilles, det bliver siddende på. Hvad har vi så? Mangler vi? Ja. Hvad vil jeg sige, at magasinet ikke er en del af 5 uddel? Mangler det optisk sigte, er det fuldstændig korrekt. I har ikke optisk sigte siddende på de her gevær. I har en sigtebøjle, som I skal lære at betjene. Hvorfor? Det lader vi sidde på nu her. Det er justeret til, så det er grundskud. Hvis vi ikke begynder at ændre på indskydningen, det vil have en betydning for jeres træfning i morgen. Nu er vi altså sidde på. Men der kan sidde et optisk sigte eller et kikkersigte, om man vil. Det har vi også udvidet til vores vogn, og det er også en del af hoveddelen. Okay? Perfekt. I har nu adskilt jeres gøre. En rigtig god idé, at vi kan lære, altså ved, hvordan man skal sammenligne. Den rækkefølge, vi adskilte, der vender vi bare lige rækkefølgen om og samler det. Jeg foreviser det, så bare jeg skal være væk. Så jeg har en idé om, hvad der skal ske. Når jeg foreviser det, så skal vi nok tage det sammen. Okay? Det, jeg skal være opmærksom på nu her, det er, at jeg skal samle de her to dele igen. Og ligesom da vi adskilte, var vigtigt, at vi havde dem samlet godt. De må ikke være til dels åbne. Så skal det være på samme måde igen. Vi starter med at samle den forreste samlevold. Tryk den ind. Den kan godt være en lille smule svær, og hvis den er mega stram, så er det fordi, at det sidder en lille smule skævt. Så må I trække. Lad os prøve at samle de her to ting lidt mere igen. Det er fint, altså det er ikke grov mekanik det her. Der skal ikke voldsomt mange kræfter for at adskille. Det kræver måske bare lige, at man lige justerer en lille smule. Trækker og skubber lidt, således at den her samlevold, den kan gå ind. Okay? Det gør vi lige alle sammen. Den forreste samlevold. Allerede går det meget stærkere, det er skide godt. Helt perfekt. Okay, har vi nu alle sammen et gevær, der ser sådan her? Vi lader til, at vi alle sammen er på samme niveau, og lige dank til skidmål. Det næste vi skal i, og det er sådan en anelse tricky, det er, at vi skal have vores ladehåndtag. På jeres ladehåndtag kan I se, hvor der er sådan et 90 graders knæk. Der er lige nedenunder, der er sådan nogle små bøjninger, kalder du det, et eller andet, hvor på metallet er en lille smule bredere, det er helt vejen ned her. De to tapper, der er en på hver side, som sagt, skal passe op i nogle udfræsninger, der er herinde bagved. Jeg kan ikke pege på det i. I skal måske kunne se det, hvis I kigger ind.
men det er mega svært at få øje. Essensen er bare, og kig her en gang. Essensen er, at man skal stikke ladehåndtaget ind i åbningen her. Skubbe den ind, sådan cirka en lille tredjedel ind, og så kan man skubbe den opad. Og skubbe den fortsat indad, helt op til. Jeg skal lige sidde og nørde lidt med det, så man får det ind i fingrene og mærker efter, hvor den er. Når man ikke skubber ind, så skal jeg også skubbe opad, indtil jeg klik, og den kommer lige 1 cm længere op. Prøv det en gang. Du bestemmer så hvor meget du vil filme. Ja. Meget avanceret. Meget 10 minutter. Det er rigtig dejligt at se, at det fanger i hurtigt, fordi det kan være noget, det man bruger ufattelig meget tid på. Noget som i princippet er så simpelt, kan være rigtig svært, fordi man ikke kan se det med øjnene, hvad der rent faktisk er sket i. Men det fanger i hurtigt, det skal godt. Næste punkt på dagsordenen, det er, at vi skal have grundstykket igen. Foregår på følgende måde. Igen, geværet holder i, så det er knækket. Ladehåndtaget cirka halvvejs ude. Pas på, man ikke at trække det helt ud, så sker der det her. Gider det ikke? Så skal vi bare sidde og filme med at få det ind igen. Så det er med at trække det mere end sådan godt halvvejs ud. Bundstykkehovedet skal helt frem. Det vil sige, at I kan trække det længere fra hinanden. Gasrøret op i ladehåndtaget, således her. Og så faktisk begge ting i. Således her. Så prøver jeg lige en gang. Bare tryk det ind. Er der en chance for, at vi kan få sådan et stykke papir? Og du må få sådan et? Ja. Er det noget så langt? Okay. Udgangspunktet igen, vi ved at knække. Nu skal vi have den sidste samlevogn, eller den bagerste samlevogn, den skal trykkes i. Igen. Det skal være fuldstændig. Så der gør noget, hvad jeg har sagt til. Så kan folk ikke høre, hvad jeg siger, og så tager det bare lidt endnu længere tid. Så luk det her. Igen, som jeg holder her. Tryk bagerste samlebold ind. Den kan også godt være lidt stram, fordi det måske kan være en lille smule skæv. Tryk den ind, så ud til at åbne. Nu ser sådan her. Gør det. I er nu samlet, jeg skal være fuldstændig igen. Hvad er det sidste, vi gør, Roy? Nu kan støvlægge, så det fuldstændig ret. Gør det. Altid husk at gøre det, når I har håndteret jeres gevær. Støvlægset giver sig selv. Støvlægset sørger for, at der ikke kommer støv, skidt og andet skram ind i vores gevær, så det stopper med at funktionere. Det her gevær er princippet, når vi har sat et magasin på, fuldstændig tæt. I hvert fald for større stykker snavs, skidt og møg andet. Hvorfor vi selvfølgelig også lukker støvlægset, så det ikke kommer herind, hvor våbnet rent faktisk kan funktionere. Kan det ikke funktionere, så er vi ikke særlig gode tilbage, så kan vi jo ikke forsvare os og andre. Okay? Når vi så har samlet vores våben, så er det rigtig, rigtig godt at vide, at det rent faktisk fungerer. Vi skal lave en funktionskontrol. Vi har lidt hurtig gennemgang af det her. Men det vi egentlig bare skal sikre os, det er, at det fungerer på bedste mulige måde. Okay? Er jeres våben alle sammen sikret? Ja. Så får I nu udleveret en magasin. Og mens de deler ud, så kan jeg lige sige, at
Det er bare 10. klasses eleverne, der skal skrive deres obligatoriske selvstændige opgave omkring hvad de godt kunne tænke sig at blive. Så de har været oppe og interviewe mig og et par andre omkring det uddannelse til soldater, så ville de godt have lov at filme, hvis der var et sted, der var noget uddannelse. Så det er derfor, de står der. Og hvis der er en, der kan undvære det der samleark, så hvis du har et ekstra, så vil jeg meget gerne have det med. Det skulle meget gerne ligge over. Ja, så hvis der lige er et ekstra, så... Du kan godt tage at være med. Det går nok ikke. Så. Okay, vi er nu udleveret som en lille plastikting, der også kaldes et magasin. Jeg har den opgraderet udgave i metal. Det er bare fordi jeg kan. Det kan det samme. Det kan rumme de samme patroner, godt vel, bare for ren teoretisk. Det skal vi anvende nu, når vi skal lave vores funktionskontrol. Måden vi sætter det på. Magasintud, ind i det klask og røv på bunden. Sidder sammen for at trække det for markeren til fast. Det gør vi lige altså. Det kan kun sidde på en måde. Og inden I begynder at blive fuldstændig befredet op, hvad noget er. Magasinet har sådan en krumning. Og oppe i toppen af den, der kan I se, der sidder en faststøbt projektil, eller en patron, som er en del af den øverste del her. Spidsen af den kan pege fremad i glæders retning og sige krumningen. Så det der. Okay? Alle med så langt? Sidder det fast? Vi kan ikke trække det ud. Perfekt. Så kan vi komme i gang med vores funktionskontrol. Ladehåndtaget. Træk det ikke tilbage. Og prøv at lægge mærke til, en gang når I trækker det hele tilbage og slipper håndtaget, hvad sker der så? Sidder fast. Bundstykke bliver tilbage i bæreposition, det er korrekt? Det er godt. Det er en del af funktionskontrollen, det vil sige, at nu simulerer vi rent faktisk, at I har skudt. I har skudt tomt. Der er ikke noget sjovt nok ikke nogen skud i jeres magasin. Det viser, at det både er tomt. Det samme sker, hvis når I har skudt i morgen og I skyder tomt, så bliver bundstykket tilbage i bæreposition. Det kontrollerer vi nu her, at våben rent faktisk gør. Så det er ikke nok med, at vi skal kontrollere det, efter vi har haft adskilt nu her, men vi kæder det også sammen, at det rent faktisk funktionelle i geværet. Den måde, det fungerer på funktionskontrol. Jeg har ting og sammen altså. Bundstykket bliver tilbage i bæreposition. Okay? Det skal vi gøre. I afsikrer her, således at afsikringen peger opad, op på F. Ja, der kan gjort det, så vi lader håndtaget frem. Vi lige har lavet håndtaget frem. Ladehåndtaget. Bare lader håndtaget. Skubber jeg bare frem. Ladehåndtaget, hvis I ikke har skubbet det frem, skubber det frem. bare frem, så får jeg nogle natterne. Okay. I har nu skudt. Så er aftrækkeren, eller sikringen selvfølgelig opad. I sikrer gøret. Har den frem igen. Okay. Skubber bundstykket frem ved at trykke på den øverste del af fremmedstopper. Gør det. Han med sig. Kan I tage afstrækken her? Så den er sikret. Nej, det kan I ikke, vel? Udmærket. Nej, I kan ikke trykke aftrækken. Det skal heller ikke meget gerne heller ikke. Men nu vil sige, at jeg tager sikringen op på F og på fejren. Så vi så tager aftrækken. Det er godt. Og nu skal vi tage et ladelag. Kommer bundstykket frem, eller skal vi ladehåndtaget frem igen. Bundstykket frem, kom med det. Sætter sikringen her over på auto. Trykker, kan vi så igen til aftræk? Ja. Det med, at jeg ikke har skudt bundstykket frem, kan jeg ikke følge med nu her.
Kunne I mærke, at aftrækkeren føles lidt smule anderledes, da I tog aftræk anden gang, og stod pause? Kan I mærke til det? Nogle af jer vil mærke til det? Den føles lidt anderledes. Det er fordi den står på afsiden, og den rent faktisk våbens funktionering har en anden funktionering, når vi skyder afsiden. Og det kan I også mærke i aftrækker. Det var det. Luk støttet. Måden vi tager magasinet af på, der sidder en lille knap her, lige nede under udkanteren. Det er under støvlæggen, det kan I trykke på, så kan I tage magasinet. Det er ikke snart ved at både vi skal have til en uddannelse. Jo. Jamen. Okay, så super. Vi er kommet et godt stykke, men vi har også et stykke vej nu. Vi har en time tilbage, vi er halvvejs, så vi går videre i programmet. Jeg ved godt, at I morgen højst sandsynligt ikke kan adskille sammen med det her kære med kvinden foran og lige snart vi flere om det. Det går nok. Nu har I kendskab til, hvad det kræver, hvad det indebærer, skal vi nok også hjælpe jer med det her. Det er det handler om, det er, at I skal have kendskab til det her. Så ved vi rent faktisk får noget ud af dagen og ikke går op i alle de ting, vi kunne have taget for. Okay? Næste punkt på dagsordenen, der skal vi bruge jeres gevær. Vi skal bruge magasinet, og vi skal også bruge nogle patroner. Det her det er eksercerpatroner. Sætter den rundt, tag 3 stykker. Stop her. Og send den videre. Vi skal huske, når nu først jeg har let det med de patroner, det ender selvfølgelig ikke at pege på vedkommende foran her, fordi hvis vi vil gå af, så står vi ligesom med balladen. Så husk det. Meget vi skal redigere. Meget vi skal redigere nu. På hvad for en? Tro. Det skal nok ikke. Ja. Er nogen af jer ryger? Ja. Jeg ryger ikke. Jeg er ikke brugt med rygekomst. Du har lidt. En dårlig vane, men jeg er ikke med det. Jeg skal nok hjælpe med næste dag. Okay, er der nu nogen, der ikke sidder med 3 af dem her? Perfekt. Det var som sagt en eksercerpatron. Ligner meget af dem, vi skal bruge i morgen på skydebanen. Den i morgen er bare en anden farve, og der er ikke kuller hernede i bunden. Det indikerer bare, at den her den er helt ufarlig. Man kan kigge det igennem, der er ikke nogen krudt i. Det er ret væsentligt i forhold til, at vi skal sidde herinde i klasselokalet og arbejde. Okay? Det første vi gør, det er, at vi lærer at oplade vores patroner i vores magasin. Som jeg sagde på lidt siden, så var der en, der var forstøbt her i toppen af magasinet. Samme vej skal de her vende. Så det vi gør nu er, at vi trykker de her 3 patroner, I har. Og så toppen af magasinet og ned. Bare tryk lige ned. Sæt den enten på venstre eller mod højre. Læg mærke til projektilets retning, altså spidsen af det. De 3 til ned, I skal vende samme vej. Ja. Skal I putte alle 3 i, eller skal I bare snakke med dem? Nej, nej. Der er kun smed. Der er kun et magasin per gør. Jo.
Det tager vi på. God til munden, så vi Nogen er med, eller ikke er med? Alle er med, skide godt. I har nu sat 3 patroner i jeres magasin. Det her magasin, jeg liggende foran jer, det er bygget til, at der kan være 30 skud. Realiteten af dem, vi sidder med, de fungerer bedst ved 28. Altså derunder. Det er her, det kan faktisk godt være 30. Det er forskellen i de her magasiner. I princippet, så er de samme størrelse. De kan rumme det samme. Men i praksis, så fungerer de her bare hvis man kører til 30. Så er det noget med metal og plastik i forhold til varme. Men i bund og grund, så kan det sammen. Okay? I morgen, når vi skal ud og skyde, så kommer I ikke til at skyde 5-10 skud ad gangen. Så I kommer ikke til at skal lade det fuldt op. Men jo flere vi propper i, jo strammere bliver det. For de federe, der sidder herinde og sørger for, at alle patronerne er oppe i top hele tiden. Der bliver bare strammere, længere kommer ned. Den bliver hårdere over. Flere vi sætter i morgen. Så det begynder at gå lidt stramt, så er det bare fordi fjederne bliver trykket sammen og bliver strammere. Det skal I ikke tænke mere over. I skal bare proppe ned i. Okay? Det er skidt noget. I skal også lære at tage dem ud igen. Så samme måde som de kommer ud, skal det ud igen. Og alligevel ikke. Og I skal skubbe dem lidt fremad. Samtidig med at I trækker ud. Skubbe dem lidt ned. Og skubbe dem frem. Ja, Jeg skal lige lægge det med. Men det ikke er samme, der gør. Okay, du stopper. Skub bag på patronen, skub dem fremad. Jo, skub. Så I har